Hej og velkommen til Ultra Spam. Det her det er programmet, hvor mig og min kompagn Alfred, vi stripper internettet. Vi ser alt på TikTok, Facebook, Instagram, YouTube, og vi gør det kun for jeres skyld derhjemme. Nu skal vi til det bedste, sjoveste klip, siden vi så sidst. Og jeg har taget med den her gang. Det er mig, der har fra din lille hund. Jeg knæpper dig bare, og siger, bliv her. Bliv her, jeg laver et opkald, der kommer 20 mennesker, bliv her. Ej, vi må da ikke komme til Kvickly hurtigt, wallah. Der er en dansker, der står over med mig, jeg kan ikke lide det. Er det rigtig grimt? Papa, kom, jeg lover det sidste gang, jeg ringer til dig. Tak, hej. Jeg kender også min der. Din lille hund. Bare vent og se, hvad der sker med dig lige om lidt, din lille. Jeg synes ikke, det er TikTok'en De Gelo, som er lagt ned. Nej, det er sgu sjovt. Også at han har lidt humor med. Også fordi de der findes jo. Prøv at, hvis det skal være på den måde, ikke? Ja. Så har jeg altså også taget noget med. Det er sjovt. Jeg synes bare, det er sjovt. Ja, det er sjovt. Jamen, det er en klassiker, ikke den her? Og så er der også, der er blyanten. Det er, når man er helt lille og bliver rigtig sur på ens forældre. Så går man og vender den diskussion. Og der vandt jeg. Jamen Alfred, vi starter med at se på noget, som nok burde graves ned, og så aldrig graves op igen. Gamle mennesker på TikTok. Okay, fair nok. Man troede ikke, det kunne blive værre efter corona, men så kom voksne mennesker på TikTok, og så fuckede verden. Prøv at, TikTok er bare blevet invaderet af fucking gamle mennesker. Men der er også nogen, der er lidt troende. Har du hørt, at hvis du er 30 eller derover, så hører du ikke til på TikTok? Ja, det er rigtigt. Jeg grinede også, det er bare for sjovt. Og det er dem på vores alder, der har opfundet de sociale medier. Og vi tager dem tilbage! Det er ikke dem, der sidder og har opfundet TikTok. Nej, altså, det er i hvert fald ikke hende der. Altså, det kan godt blive ældre end det her. Men det her, det er faktisk okay. It's a long way to Tipperary. It's a long way. Ja, og kaffen er jo lige så gammel, som hun er faktisk. Det her, det er altså Amy Hawkins. Det her, det er hendes 110 års fødselsdag. Og den fejrer hun med lige at oprette sådan en TikTok-account. Jeg synes, der skal være sådan en mellemleje. Over 100, så er det okay. Så bliver det sødt og hyggeligt. Jeg synes, det er sejt. Hun synger bedre, end jeg gør. Men lad os lige prøve at komme tilbage til de fulde mødre. Tyskland! Prøv her. Du er hverken fra Tyskland eller fra Grønland. Du er fra fortiden. Ja. Du skal grave dig selv langt ned i et hul til de dinosaurer, du har boet med. Tyskland! Du er David? Ja. Skulle skrive en sang til alle de gamle mennesker på TikTok. Vil du høre? Okay, ja. Okay. Hvad, kan vi få mic'et den op, eller? Nej, fuck it. Okay! Jeg har en spot i med det her. Okay! Ja. Okay, du er hurtig. Den er ret nem at synge med på, så der kommer et omkvæd på et tidspunkt, og det kan I helt sikkert, når I kommer dertil. Okay. Ja. Fuck af. Altså, ideen med TikTok er jo, at du hula-hopper til en sang, og ham der, eller hende, der så har lavet sangen, tjener rigtig mange penge. Og det er der rigtig mange kunstnere, der er rigtig glade for. Der er bare også lige Kid Cudi her, som han skal ikke bede om det. Han tager afstand, og det vil han ikke. Now look at this. Hvad er dit problem, Kid Cudi, hva? Det er en med en chip på hovedet. Det er vildt nok, at der ligesom bliver skrevet, at han tager afstand. Han tager afstand fra hinanden. Det skal jeg ikke associeres med en and med en chip på hovedet. Jamen, det skal jeg ikke bede om. Det er slet ikke mit image. Jeg er slet ikke en del af den and. Jeg er gangster. Det er ikke min and. Det er ikke min. Det er engang en amerikansk and. Det er en dansk and. Jeg kan ikke engang lide Pringles chips. Jeg er meget mere en lægeguy. Slap af. Du er 37 år. Du vælger at kalde dig selv Kid Cudi. Hvad laver du? Altså, skal vi prøve med noget nyt? Et nyt navn? Måske Old Ass Fuck Cudi? Eller Dinosaur Cudi? Dinosaur Cudi? Well, altså, hende der, den gamle dame der, har mere humor i livet. Hun, altså, ja. Come on. Now look at this. It's a long way to Tipperary. We gonna take it to the start. Det var det for den her gang. Tak for det. Husk at se med næste gang. Og det var simpelthen det var det for Ultra Spam.